I starten af året, der startede jeg forfra med investering. Jeg har oprettet en ny månedsopsparing inden på Nordnet, hvor jeg hver måned investerer i passivt forvaltet indeksfonde. I de sidste to videoer, der viste jeg, hvilke fonde jeg har købt, og der gennemgår jeg også, hvad der er i hver af fondene. Lige nu står der her, at jeg har et afkast på 68 kroner, svarende til 2,11 procent. Går vi herned i bunden, så kan vi se, at jeg har et samlet afkast på minus 171 kroner. Så hvorfor er det, at de her to tal de ikke stemmer overens? Hvorfor er mit afkast ikke det samme som mit afkast? Det ser ud til, at der er noget galt. De her tal de passer jo umiddelbart ikke rigtig sammen. Og 68 kroner svarer jo ikke heller ikke til en stigning på 2%. Har du også oplevet, at dine tal på Norden ikke helt ser ud til at stemme overens med hinanden? Så se den her video færdig, fordi der kommer vi til bunds i mysteriet. Husk at give videoen et like, hvis den er brugbar. Det er virkelig en kæmpe stor hjælp for mig her på kanalen. Og hvis du gerne vil se flere videoer, så er det bare at trykke på subscribe og klokken, så hjælper du også både formentlig dig selv og kanalen. Her der kan du se mit aktiedepot, og her er de fire forskellige fonde, jeg har købt indtil videre. Jeg har otte værdibeviser i Danske Invest Danmark og 6 i Sparindex OVX 25. Og så har jeg så 28 i Danske Invest Global og 25 i Sparindex Globale Aktier. Samlet set så kan vi se indtil videre, der har været et negativt afkast på 171 kr., men heroppe der siger den, at jeg er plus 68 kroner. Og det kommer vi tilbage til senere, hvordan det kan være. Indtil videre så har jeg købt ind i de her fonde her to omgange. Jeg købte i starten af januar, og så købte jeg i starten af februar. Og det man kan se her, GAK, det står for gennemsnitlig anskaffelseskurs. Så det er altså det, fonden har kostet i gennemsnit for de to køb, jeg har lavet. Indtil videre kan jeg se, at der er ikke er nogen udvikling i dag, og det er fordi markedet ikke er åbnet endnu. Her der kan du se, at den samlede markedsværdi er på 9.746 kroner. Egenkapitalen er på 11.232 kroner. Så det betyder altså, at der står 1.486 kroner i kontanter på depotet og de her 9.746, det er så dem, der er investeret i aktier. Og det er ret vigtigt at være opmærksom på, når man skal forstå den graf, der er herovre. Det er i hvert fald en af de ting, der er afgørende for at kunne forstå den. En anden ting, som er afgørende for at kunne forstå den her graf og aflæse den korrekt, det er at kende forskellen på det tal hernede, som er afkastet i danske kroner, og så det tal heroppe, som også er afkastet i danske kroner. Og her kan vi sætte indtil videre sætte ud til, at alle fondene de er i minus. Den første her den er minus 1,78 procent, og det svarer sig til et afkast på minus 24 kroner og så fremdeles med dem her nedenunder. Og alt i alt, når man så lægger tallene sammen, så får man de her minus 171 kroner. Og det giver meget god mening. Det er simpelthen bare det samlede negative afkast. Men når vi så ser heroppe, så står det indtil videre som om, at jeg har tjent 68 kroner i år og er oppe med 2,11 procent. Og grunden til det, det er på grund af udbytte, og det er egentlig det, du kan se her. Jeg har fået udbytte udbetalt af to omgange, og det første, det skete den 10. Det vil sige, at det skete her, og det var en fredag den 10. februar, der blev der udbetalt udbytte fra de to danske investfonde. Og jeg tror, at det må have været den syvende her, der var X-day. Det er den sidste dag, hvor fonden kan handles, hvor man så stadig får del i udbyttet. Så det er klart, at når den dag den overskrides, altså når man ikke længere kan få udbyttet med, jamen så falder værdien af fonden, så vil folk ikke give lige så meget for den, fordi ved at købe den, så ved de godt, at lige om lidt, så bliver der trukket udbytte ud, og så falder værdien af fonden tilsvarende til udbyttet. Og det er det, vi kan se visuelt her, at fonden var det her værd, så blev der udbetalt udbytte, og så røg den herned. Så var der så weekend, det er derfor, den er vandret hernede, så der er ikke nogen udvikling der. Her mandag, der udbetalt, Sparindex og udbytte, og udbyttet bliver så lagt til min portefølje, fordi det er jo en del af mit afkast. Afkastet det er den totale sum af alt udbytte og alt kursudvikling. Så det, vi ser udtrykt her med den her dal, det er simpelthen, at når man ikke længere kan fordele udbyttet, så falder kursen, og så et par dage senere, så bliver udbyttet udbetalt til min konto. Så det vil sige, at de kommer ikke ind i aktiekursen igen, men de kommer ind i kursen på mit depot, som er det, man ser heroppe på Nordnet. Den her graf er nemlig ekstremt underlig. Den er nemlig ikke bare en graf over mine aktiers udvikling. Den er faktisk en graf over depotets udvikling. Så det vil sige, at den medregner også, at jeg har nogle penge, stående i kontanter her. Det synes jeg faktisk er ret irriterende, og det skal jeg nok forklare, hvorfor lige om lidt. Men først så skal vi lige se, hvor de her 68 kroner kommer fra. De fremkommer som summen af kursudviklingen, altså de minus 171 kroner, og så udbyttebetalingen efter skat. Her der kan vi for eksempel gå ind under udbytter, og så kan vi se alle vores samlede udbytter. Her der kan vi se, at det samlede udbytte for 2023 det er 327 kroner, og det er fordelt sådan her på fondene. 127 kroner for C25, 80 kroner fra Spareindex Globale Aktier, 73 kroner for Dansk Invest Global Index og 47 kroner for Dansk Invest. Danmark. Udbyttebetalingen den kan man se estimeret i forvejen, og vi kan se her, der står for 2022. Det er fordi udbyttet, der blev udbetalt i år, det er egentlig fra sidste år. Her for, de her fonde, de udbetaler udbytte en gang om året, og det sker i februar, og så får man altså udbyttet for hele året for inden. Så her for Spejlex kan vi se, at per værdibevis, man har i globale aktier, får man 3,20 kroner. Per værdibevis i C25 får man 21,10 kroner. Og her der kan det godt være lidt tricky lige at finde ud af, hvad er det egentlig for en, jeg har. Fordi prøv at se her, de hedder nogenlunde det samme. Danmark og Danmark Hvad er det for en? Men det man så kan gøre, det at man kan gå ind på Nordnet her, Danske Invest Danmark, så kan man gå ind under detaljer, og så kan man kopiere det her i sin nummer. Det er bare til en anden gang, hvis du gerne vil se, hvad det forventede udbytte er. Så kan vi bare lige søge på den herinde, og så kan vi se, at det er den, der stemmer overens med den her. Så det er altså den uden dobbeltvede. Så udbyttet for den her er altså 11,80 kr. per bevis. Og ligeledes kan vi gøre for Danske Invest Global Index. Vi kan gå her herind, så kan vi lige søge på dens sin nummer, og så kan vi se, at det er igen den her uden dobbeltvede så der er det 5 kroner og 20 kr. per bevis. Så alt det altid sammen giver det altså de her 327 kroner før skat. Hvis vi så går hen i transaktioner og notater, så kan vi også se, hvordan skatten er udregnet. Her hvis vi først ser på det første udbytte på 47 kroner og 20 øre, her, så kan vi se, at skatten for det var 12 kroner det næste udbytte var 72,80 kroner, og hvor skatten var 19,66 og så videre heroppe af. Så først udbyttet, og så skatten bagefter. Og det er også det, du kan se herude. Udbytte, udbytte, skat, udbytte, udbytte, skat og så videre. Her har jeg så regnet det sammen, hvor du kan se udbytten her. Udbytte skatten, udbyttet efter skat, og så kursudviklingen her på aktierne. De der minus 171. Og når vi lægger udbyttet efter skat sammen med kursudviklingen, så får vi altså de her cirka 68 kroner. Nu vil min så blive rundet ned til 67 kroner, men det ser også ud til, at de runder ligesom det her tal op til 327 hvor jeg har nogle flere decimaler på her. Den næste ting, der falder i øjnene, det er så, hvor det her tal kommer fra. Plus 2,11 procent. Altså 68 kroner, det er i hvert fald ikke 2 procent af 11.000 kroner. Det svarer nærmere til omkring 0,6 Og det skyldes en meget interessant måde, Nordnet har valgt at udregne de her tal på, som kaldes Time Weighted Average. Og nu skal du se, hvordan det fungerer. Hvis videoen er brugbar, så må du meget gerne give den et like. Det er en kæmpe stor hjælp for mig og kanalen. Det her Time Weighted Average, eller Time Weighted Rate of Return, det har en formel, som først kan se meget skræmmende ud. Det her det ligner jo måske lidt volapyk, men det er det faktisk ikke, når vi ser lidt nærmere på det og sætter nogle tal ind. Så nu skal jeg vise dig et eksempel her på, hvordan det fungerer. Her er der skrevet mine tal ind fra depotet for den første måneds udvikling, så de her fire linjer svarer til de fire fonde. Så har jeg skrevet udviklingen fra hver dag ind. Så jeg startede med at sætte 5.500 ind på depotet, hvoraf de 4.974 kr. blev investeret i aktier. Det vil sige, at der var et beløb tilbage, som stod i kontanter. Første dag så var der et afkast på 2 kroner. Det svarede til en udvikling på 0,04 procent, og det var også det, der stod på Nordnet. Så gjorde jeg det samme for hver dag, hvor jeg ligesom så, hvad er afkastet, og så udregnede jeg selv, hvad svarede til i procent, og så tjekkede jeg efter, om det var det samme som Nordnet. Som du kan se her, så passer mine tal med Nordnet hele vejen ned. Det er det samme, indtil vi kommer herned. Og der har jeg markeret det med rød, fordi det er første gang, der er en uoverensstemmelse. Og så er der sådan set en uoverensstemmelse mellem tallene derfra og frem. Og det er fordi, jeg har indbetalt nogle nye penge for at kunne investere i februar også. Men man investerer altså ikke lige med det samme, man sætter penge ind på et depot. Månedsopsparing, den køber ind hver måned den 8. Så der kan sagtens gå nogle dage mellem, du sætter dine penge ind, indtil de bliver investeret. Og i den periode, der står de altså i kontanter. Så for at kunne forstå, hvorfor de her tal de bliver forskellige, så starter vi lige med et lidt simplere eksempel, jeg har lavet heroppe. Vi starter med et indskud på 10.000 kroner, så forestiller vi os, at efter tre måneder, så stiger vores depot til en værdi af 10.250 kroner. Så efter de tre måneder, så laver vi et nyt indskud på 1.000 kroner. Det betyder, at den nye depotværdi nu er 11.250. Det var det, vi havde før, plus de nye 1.000 kroner, vi indskyder. Det er lidt det, der svarer til, at jeg havde en værdi på mit depot, og så indskyder jeg nogle nye penge for at kunne investere noget mere i februar også. Periodens afkast er her 2,5% det svarer simpelthen bare til at udregne, hvor meget indskuddet er steget for at nå op på det her. Det er jo steget med 250 kroner, og 250 kroner ud af 10.000, det svarer til 2,5 procent. Så det var de første tre måneder af året. Nu står der så 11.250 kroner på depotet. Det vi så forestiller os nu, det er, at vi resten af året ikke indbetaler noget nyt, men at depotet det stiger til 11.600. Der er altså ikke nogen nye indskud, men depotværdien er i slutningen af året på 11.600. Fra 11.250 til 11.600, det svarer til en stigning på 3,1 procent så det er afkastet isoleret set for de to perioder. Det giver os en time-weighted rate of return på 5,68%. Og her der kan du se, hvordan den er udregnet. Man tager simpelthen bare de to afkast og ganger sammen i det her format, der ganger med 100 for at få det procent. Og grunden til, at man lægger en til her, det er fordi, hvis man ganger tal under 0 sammen, så bliver de mindre. Så to afkast, der er positive, de skal helst blive større. Så man lægger en til her, og så trækker man en fra igen her for at få den korrekte udvikling. Og det er præcis det, der står her, som lignede ville Pyg før. Det er, at man tager udviklingen fra perioden, lægger en til, ganger det med udviklingen for den næste periode, lægger en til, og så videre, indtil man når den sidste periode. Nu havde jeg så kun to perioder, så mit, det bliver bare de to der, og så trækker man en fra. Så det giver os altså det her lidt skøre tal, 5,68 som er en eller anden form for sammensætning af den samlede udvikling. Det forsøger jeg at tage højde for at justere for, at ens portefølje vokser over tid. Så de procentvise udviklinger, man har, så længe man ikke har så mange penge i porteføljen, de får lov til at fylde relativt mere sammenlignet med senere. Hvis ikke man gjorde det her, så vil ens procentvise udvikling i porteføljen være domineret rigtig, rigtig meget af senere investeringer. Og jo længere man kommer ud i fremtiden, jo mere vil det dominere det samlede afkast. Så det her tal, selvom det ikke rigtig viser den man kan sige, absolute procentvise udvikling i din portefølje, så giver den en indikation af, hvordan din portefølje har klaret sig over længere tid, hvilket gør det nemmere at sammenligne det med udviklingen i for eksempel det indeks, som fondene følger. Så en måde, man kan tænke det på, det er, at det her talt er et udtryk for, robustheden af din porteføljes udvikling, i stedet for fuldstændig at blive domineret af en uheldig periode, lige efter du har smidt mange penge ind, selvom du måske har haft en masse gode år på aktiemarkedet, så viser det her en indikation af, hvordan du sådan gennemsnitligt har klaret dig i alle dine investeringsperioder, isoleret set med de penge, der havde været der. Vil man have en idé om sit absolutte afkast, jamen så er det det her tal, man er nødt til at kigge på. Og hvis man så vil se på kursudviklingen isoleret uden udbytter, så er det det tal hernede. Så grunden til, at de her to tal bliver forskellige, det er på grund af den her time-weighted rate of return. Fordi her kan vi se, at forskellen på de her 164,32 og 187,77, det er 23,45. Og det her, det var vores afkast. Så fra den her dag til den her dag, der fik jeg et afkast på 23,45 kroner. Og det afkast alene i løbet af den dag, det svarer til et afkast på 0,21 procent. Og det, man er nødt til at gøre for at udregne det, det er at se på afkastet i forhold til depotets samlede værdi det vil sige, at det er de 11.164 kroner. I virkeligheden så havde jeg på det her tidspunkt egentlig kun investeret 4.974 kroner, men Nordnet udregner det altså ud fra depotets samlede værdi, så derfor tager de det altså ud fra de her 11.164, som var det, der stod samlet set i aktier og kontanter på depotet på det tidspunkt. Det jeg så gør hernede, det er, at jeg udregner den her Time Weighted Rate of Return. Så først så ser jeg på første periode, og det samlede afkast for hele den her første periode, der var Nordnet og jeg enige om, at det var 2,99 så det er det, jeg skriver ind her, de 2,99 plus om en. Så tager jeg afkastet fra periode 2, som på det her tidspunkt kun var en dag. Det er kun den her en dag fra dag 24 til dag 25, fra de 164 til 187, der er periode 2. Så det er den, der kommer ind her. Det var de der 0,21, vi udregnede før. Det bliver også plus om en, og når vi ganger det sammen efter den her time-weighted rate-of-return-metode, så ender vi på 3,21. Og det svarer cirka til de her 3,20, som var det, der stod inde på Nordnet på det tidspunkt. Og grund til, at de så ikke helt ens, det er bare på grund af decimal undervejs i udregningerne. Jeg håber, det kunne hjælpe med at forstå tallene. Jeg synes, det er lidt irriterende, at det bliver udregnet på den her måde. Egentlig kan jeg meget godt lide, at man kan få det her time-weighted average, men det, jeg synes er irriterende, er som sagt, at de regner kontanterne på depotet med. Især når man ligesom mig bruger månedsopsparingen, fordi man kan ikke selv bestemme, hvornår man investerer sine penge. Pengene de bliver nødt til at stå der nogle dage, og jeg har sat en automatisk indbetaling op i starten af måneden, som indbetaler nogle penge til Nordnet, og så bliver de så investeret den 8. Og i mellemtiden, der står der nogle penge i kontanter, som egentlig ikke er investeret, og de bliver så regnet med i udviklingen af mine investeringer. Men det synes jeg bare ikke er særlig interessant at få regnet med, fordi jeg har heller ikke lyst til at få regnet de penge, jeg har stået inde på min bankkonto med. Jeg vil gerne bare have, at det er de penge, jeg har investeret i aktier, der ligesom bliver evalueret på, og det er det afkast, jeg er interesseret i at få. Men det er så desværre ikke det, jeg får med det her Time Weighted Average, i hvert fald i den her udgave. Det, man kan gøre for at få det, det er, at man kan sørge for, at ikke at have kontanter stående på sit depot, eller have dem stående i meget, meget kort tid, så vil tallene være tæt på at være de samme. Men som sagt, når man bruger månedsopsparingen, så er det ikke rigtig muligt, fordi pengene er nødt til at stå der i en eller anden tidsperiode, inden man køber for dem. Man kan ikke bare gå ind og time det og lige sætte pengene ind fem minutter, inden at de køber ind. De er ligesom nødt til at stå der som minimum i hvert fald en dag. Så hvad tænker du? Har du undret dig over de her tal på Nordnet og haft lidt problemer med at få dem til at passe? Synes du, det er smart? Synes du, det er irriterende? Lidt ligesom jeg gør. Du må meget gerne skrive din mening ned i kommentarfeltet. Og meget gerne også give videoen et like, hvis den var brugbar. Det hjælper mig rigtig meget her på kanalen. Hvis du gerne vil se flere videoer, så er det bare at trykke på subscribe og klokken, så kommer der meget mere indhold om økonomi, penge aktier, investering og økonomisk uafhængighed til dig i fremtiden. Jeg kan jeg vide, hvilke fonde jeg skal købe i næste måned? Nu har jeg jo købt de samme to måneder i træk, så jeg tror måske, at jeg, ja, måske vil jeg sætte op i næste måned. Det kan du høre mere om, hvis du følger med her på kanalen. Jeg skal i hvert fald nok lave en ny update i næste måned også. Mit navn er Kasper, du har set Økonomichefen. Økonomichefen kan også findes på Instagram. Vi ses på internettet.